Nu er tiden endelig kommet, hvor vi skal køre testture med årets kæmpe nyhed, El Grito Drop Tower. Vores tekniske chef, Michael Hjort, fortæller her lidt om processen, når det 60 meter høje droptårn testes. Vi kører en testture med den her gondol op og ned. Vi kører flere hundrede testture for at sikre, at alt er, som det skal være. Som I også kan se, så sidder der sådan noget, nogle blå dukker heroppe, og de simulerer selvfølgelig en person. De vejer 80 kilo stykket, og det er ligesom for at teste det, der hedder maximum load. Så vi ved, at den kan køre med den vægt, den skal kunne køre med. Vi kom herned i grundniveau nu. Gondolen den er hejst op over os her, så vi kan komme til at støbe hernede, så man har noget, en fin belægning at gå ud på. Allerede nu, selvom vi ikke er helt i mål nu, så har vi kørt flere hundrede testture. Det er gået rigtig godt. Man finder altid nogle små ting, men det er også hele ideen i, at man gør det her. Det er, at man får lust de ting ud, som der eventuelt kunne være. Men det hele er ved at være på plads, og det kører rigtig godt. Men kom med ind i teknikrummet, så kan I lige se maskineriet herinde. Det første, der springer øjnene, når du kommer ind i teknikrummet, det er vores fire store motorer, som trækker den her rulle, hvor vi har stålkablerne på, der trækker elevatordelen op. Så vi kommer ind til betjeningen af forlystelsen her. Der kan vi jo selvfølgelig betjene den op og ned. Det er her, at Funtime har gået og testet de her flere hundrede ture op og ned. Det er dem, som vi har købt forlystelsen af. Det er dem, der er eksperter i at installere det her, og de har gjort det flere steder i verden. Det er en midlertidig station. Den kommer til at være i et operatørrum, som er over bag ved os, men det er ikke helt 100 klar endnu. Men det bliver det. Der kommer den her til at stå, vores tekniske personale kan køre med den derfra. Vi kører selvfølgelig de her testture, så vi har fuldstændig styr på sikkerheden, og vores tekniske personale har styr på, hvordan de kører med forlystelsen. Det, der kommer til at ske nu, det er, at der kommer to uafhængige instanser, en fra Tyskland og en fra Danmark, der vil lave godkendelsen på forlystelsen, der sikrer, at alt er, som det skal være. Efter det vil der blive lavet tematisering, hvor alt kommer til at se rigtig flot ud her. Der kommer farve på, der kommer skygger på, så det er flot til, når I kommer og besøger os her i sæsonen 2024.